opgør i gang, netop tilkommende Jakob Ankersen, altså sætter bolden i gang ned til Malte Kilderik, der saver den frem. God plads over til venstre til Seine, ligger den på tværs, kommer hele vejen over til Jakob Ankersen, det er faktisk limrende. Får den lige her igen, godt overblik af Just, og første gang Seine sætter den på tværs. Christoffer Petersen må have gode lapper på, det er ikke overstået her. Horsens igen, kommer Bus her med indlægget, flat. Jakob Kilderik. Nu får vi også set, banen er glat for Kuds, der mister. Det er rigtig farligt sted at miste den. AK kommer ind igennem, kan prikke nettet. Strålende målmandsspil. Farligt boldtab, som Kuds laver, og så AK. Og sådan spillende assistenttræner tager det til Dalton Wilkins. Kan han komme til afslutning? Ja, det er en glimrende afslutning, det der. Af Kroaten, men det er også en god afslutning. Glimrende lavet turen på tværs her. Lad os se, hvem det er, der skal tage sig af det. Sigurdarsson udenbart, den der går til bolden, og forsøger sig, det er rigtig godt! Stryger i nettet! Horsens er foran i sæsonpremieren! Adam Sigurdarsson, holdets topscorer i seneste sæson, får sparket måltotalen i gang. Lad os se en gang her. Ligner jo ind i den øje med keeperens side, men den tager måske et knæk, som gør, den driller. Det stopper Petersen derinde. I hvert fald et godt træf på. Stå fast ved flere lejligheder. Ja, Ankersen til gengæld. Det er glimrende. AK alene igennem. Skal han gøre til 2-0? Nej, vinket for offside. Gul kort allerede på sig. Det her, det er også rigtig risikabelt set med Kolding. Brille Ankersen glider igennem, bliver stoppet. Spillet får lov at fortsætte. Sigurdarsson med den her, krøller den mod kort hjørne. Strålende redning af Christoffer Petersen. Stor, stor redning, og de holder godt færdigt i den her, kan vi se. Ud til Sigurdarsson. Maskerer sin afslutning. Tror, man skal til at se den langt. De har taget den kort, selvom de kan spille på de lange indkast. Det er ikke så dumt, overlæggeren tager fra. Kæmpe mulighed! For sæsoner siden, da han skiftede til dem, det er selvfølgelig ikke så lykkeligt. Nu er han altså at finde her Nordibet lige igen. Sigurdarsson går i banen, og det er en strålende afslutning. Igen går han hårdt mod det korte hjørne. Og igen hos Vestergaard. Indlægget mangler noget, men de holder fast i den. Det kan blive farligt derovre. Det bliver rigtig farligt. Thomas Mikkelsen er på pladen igen. Kolding fører 2-1. Og er på vej mod en drømmestart på livet i NordicBet Ligaen. Og ham her, ja, han rækker vel allerede ud efter topscore-titlen. Flat indlæg. 5 tillagte minutter. Og der bliver heller ikke mere. Kolding IF får en drømmestart på sæsonen i NordicBet Ligaen.